Hej og velkommen til dagens vlog. I dag så skal vi til Aarhus. Det glæder vi os rigtig meget til. Nej! Kom min ven her. Gør det! Okay! Kinetic. Hello! I den gamle by, og så skal vi ud til Strøget, og så skal vi ud og så Tivoli, and then home. Stille over der. Jeg glæder mig til Tivoli. Okay. Så basically lige nu der er vi i bussen. Det er ikke nærlagt, men der er ikke mere tilbage. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er kun langt på 4. Det bliver en rigtig hyggelig dag. Jeg håber, jeg får købt nogle gode ting. Vi ses! Guys. Hej guys! Hej Rasmus. Hej Rasmus. Nej, this guy. Who invited this kid, man? Hey, gang. This a gang. Wow. Okay. Wow. Yes, vi er kommet i bussen nu, og vi er inde i Aarhus. No, bro. Jeg er på vej til den gamle by nu. Skal vi gå sådan noget? Vi er i gynækologen. Vi er inde ved gynækologen. Vi er ikke inde i... Nej, Aarhus, okay. Wait. Vi er gynækologvennerne. Wow. Vi er inde på... Vi er faktisk inde i... Vi er på Strøget, og lige om lidt, der skal vi... Er I klar? Nu er vi inde i tidsrejsen. Vi skal i tidsrejsen. Kom her. Kom. Nu rejser vi tilbage til 70'erne. Ej, hvis vi kan komme ud igen. Nej, vi skal jo ikke komme ud. Jeg føler ikke. Wow. Lige har I set nok Willy Wonka, hvor det var elevatoren til sidst i filmen, hvor det sådan flyver ud af... Ja. Det er sådan, wow. Wow. Vikingernes by år 100 til 1000. 100? Wow. Se, man gik sådan her med dem. Ja, det er sådan noget, sådan folk gik. Sådan nogen som dig, Bilal. Sorte lunger af at leve hele. Det skal man ikke. Don't smoke, it's not good. Ej, det med at være inde i en kirkedreng. For at tænke, alt det er... Det er blad i hånden. Nu er vi nået til Aarhus købstadsfolk. Hvad sker der her? Der er ikke nogen, der kommer forbi. Også vores Texas. Sværk. Kommer I til at se noget af det vildeste nogensinde? Et lokomotiv! På vej hen, venner. Odense. Jeg er en par bedre mere. Hvis I var tilbage back in the day, tror I så, I ville være fattige eller rige? Jeg var købt... Okay. Poor. Nå, okay. Sille tror, hun ville være poor. Ja, jeg vil have Jeg er sammen med. Nej, det vil jeg nok ikke. Jeg vil nok være poor. Okay. Nice. 1940-1945. Besat. Det må næsten være Danmark kun har besat. Ja, det ved jeg. Wow. Dansk hjem. Hvorfor prøvede jeg lige at tage mit ærme? Storby. Det skal. Så nu er vi færdige i den gamle by, og vi skal ud til byen. Så efter det skal vi i Tivoli Friheden. Har vi ramt Aarhus? Aarhus? Yep. Nej. I Gallery Center. Broens Galleri. Efter at gå rundt i et stykke tid, er vi inde på Burger Cancer. Yep. De har milkshake her. Vi har Oreo milkshake. Men vi venter på vores mad, og vi skal være henne. Sammen, velkommen til den her video. Er vi kommet til Tivoli Friheden. Og vi skal ind og se vores fødselsdag. Vores første fødselsdag. Vi skal prøve vores første fødselsdag. Jeg skal skyde op, så er det ikke rigtigt. Hold lige kæft. Så vi glæder os. Det er fint. Er vi klar? Er det rigtigt? Kom op på skærmen. Jo. Jeg plejer Gang. Hej, i dag så skal vi prøve noget meget ukomfortabelt. Jeg glæder mig rigtig meget. Og jeg gør min ven her også. Ja. Det er ikke så slemt. Vel? Gør det egentlig. Kom nu, vi gør det, okay? Vil du gerne sige en prayer inden? Ja, måske. Nej. Måske. Vi gør det. Vi gør det selvfølgelig. Ja.
Ja, det lugter desværre fra din Erik. Hvornår? Vi gjorde det. Vi overlevede. Vi gjorde det. Ej. Er vi klar til det næste, Vanessa? Nej. Er du klar? Er vi klar til at prøve det? Ja. Kuk. Vi skal prøve armen med vores venner. Ryk dig. Med vores venner. Vi glæder os. Vi håber, vi ikke dør. Guys, er I klar? Nej. Skal vi sætte? Hey, vi er klar. Det er nu, guys. Det er nu. Hvor er du hen? Hvor er du hen? Vi er så klar. Guys, vi er kommet ud af Tivoli. Nej, det er rigtig trist. Men vi prøvede frit fald. Jo, det er det. Guys, det er det. Jeg var mere på det. Det var rigtig hyggeligt. Ej, jeg tror faktisk, det bliver... Guys, jeg er lige sådan en halv time. Weekend. Er I glade for at være hjemme, guys? Vi skal rundt. Vi skal whoop en nigga ass. God dag. Synes I, det har været en god dag? En 1 ud af 1 til 10. 7. 7. Du har ikke engang prøvet din skid. Hvad er det, dagen? Det var en 8. Ja. Altså 7,5. Vil du gerne sige noget? Nej. Sponsor os. Sponsor me. Nå,